Lagt vild natur. Thyboer protesterede i dag på ny mod kæmpe vindmøller i Østerild. Anne-Marie Sommer har ventet i 17 år, derfor skal hun til koncert klokken 2, og næsten 2 timer senere gav den øverste del af tårnet efter at styrtes i jorden. Sammenstyrtningen har givet problemer for tv, radio og telekommunikation i hele området. Der er dog ingen, der er kommet noget til. Jeg er også med denne gang, og nu bliver jeg nødt til at være forældre og sige, nu tager jeg den altså fra dig, for nu må du altså ikke spille mere, nu skal vi se snuden. Vil du ikke se snuden sammen med mig? Og han møder Rita, hvilket er lidt underligt, fordi Rita, det var der også en figur, der hed i en anden tegnefilm med et andet fabel. Men hvordan det er sket, er der ikke nogen forklaring på. Kong Tut bliver han kaldt. Den sagnomspundne oldtidskonge Tutankhamun var et af de få vidner. Han så, hvem der plyndrede det egyptiske museum den første revolutionsnat. 3 statues here. Nu er montrene blevet repareret igen, der hvor de stjålne genstande var. They threw some of them in the garden around the museum. We found some. De fleste kunstgenstande er fundet igen. Og gæsterne er tilbage på det verdensberømte egyptiske museum på Tahrirpladsen. Yeah, I'm happy it's open again. It's very important. Place for Egypt, for the world. We feel really so sorry about what we lost here in the place, of course, because these are the treasures and, you know, the history of Egypt. So if they steal the history of Egypt, this is really bad. Lige ved siden af det egyptiske museum ligger skallen af Husni Mubaraks nedbrændte partihovedkvarter. Det satte de revolutionære ild til samme nat, som der blev stjålet fra museet. How important is this museum for the Egyptian people? Yeah. It's very important. It's the most important place for all the Egyptian people. Nu håber Egypten på en bedre fremtid uden Mubarak, men med demokrati og med de fleste af deres oldtidsminder intakte. Det gamle Egypten genåbner, okay, med nogle skrammer, og nu skal landet til at tage fat på et helt nyt kapitel af sin lange historie. Ulla Terkelsen, TV2 på det egyptiske museum i Kairo. Og mens der altså er nogenlunde ro i Egypten, så er der, som vi har fortalt her tidligere i udsendelsen, uro i nabolandet Libyen. Steffen Jensen, du er på vej fra Egypten ind i Libyen. Du står faktisk ved en af grænsebyerne til Libyen, men stadig på den egyptiske side. Her til aften, Steffen, der hører vi, at udenrigstjenesten, flere diplomater i udenrigstjenesten i Libyen, vender Gaddafi ryggen. Også den libyske indenrigsminister meldte her til aften, at han støtter demonstranterne. Steffen, hvordan tolker du den udvikling? Nanda, Ashley McLean og Therese Mattler. ...reguleret af myndighederne. ...forslag om større selvbestemmelse. ...lægget har kørt fejlfrit, så vis af tilskuere. And when it started coming, this forsvarsadvokat Jørgen Svend kalder sig verdens bedste til for svære beslutninger på en mørk dag. Helt ansvaret. Vi er med vilje. Hold mellem USA. Har planer mod den danske. Det i går i nyhederne har undervist. Ikke have. Og i sporten har vi også senest nyt politiske karriere. Jeg lygtepælene, der ender med at pille de morgen 20 med på banki. Min tyske kollega får tarmbakterien har kostet over under dig. Psykisk på. Det er i Amagerbanken. Truslen kom samtidig med at Muammar Gaddafi er interesseret i en dialog og ønsker. August. I dag indledes den første retssag mod Frankrigs tidligere. 6. september, halvvejs i valgkampen, god aften. En august måned. Brandene har yes. Healthcare, du har arbejdet med satellit, brænder og der måtte træffe svære beslutninger. 20 lejervogn i Kibille fortsat. Tak for. Falder i de forkerte hele. På Crown Plan. Forfatteren Christian Kampmann, manden. Morgen vi kunne stå og lave optagelser, når de går ind og ud til forhandlingerne. Jeg tror, at fra nu af. Det ved jeg ikke. Jeg har aldrig hørt den næste.
har indtryk af, at dinosaurer. Dagens aktiehandel, der gav plusser til enzym og ramt august. Mærsk familien. Skattefradrag. Det er spørgsmålet i modens korridorer på der er årgang 1900. Kontrollerer roboten og bare gennem 160 millioner år havde dinosaurerne været de mest succesrige landdyr nogensinde. Deres forsvinden